var godt, vi samlede op derude på vejen, hva'? Men ellers havde jeg stået og fryst hele tiden. Walla, hvor skal du hen? Det ved jeg ikke. Du ved ikke, hvor du skal hen. Vi har samlet dig op, og du ved ikke, hvor du skal hen. Det passer ligesom ikke hen. Nej, jeg ved ikke, hvor jeg skal hen. Kør nu bare live. Og du ved, du skal ikke røre mig, mand. Kør nu bare live. Walla, Jeg har altid drømt om sådan en af dem. Så må du købe en. Ja, så Walla, jeg har sparet til at ikke slå. Hvad laver du, mand? Jeg har sparet Kør nu bare live. Walla, jeg har sparet op til den her BMW i rigtig lang tid. Du kan ikke bare få den, vel? Og du skal... Nu holder du kæft. Walla, hvad skal du med det? Er du blind? Jeg skal have det BMW. Du har en pistol. Jeg skal have det BMW. Walla, du får ikke min BMW. Du kan få alt andet. Du kan få min søster. Jeg skal have det BMW. Du kan få min søster. Du kan få min hund. Du kan få alt. Jeg gider ikke have din søster eller din hund. Jeg skal have din BMW. Og min BMW. Jeg skyder din fætter, hvis du ikke får min BMW. Ikke min fætter. Jeg skal have din BMW. Walla, ikke min fætter. Walla, ikke min fætter. Jeg skal have din BMW. Du får ikke min BMW. Jeg har betalt rigtig meget for den. Og kan du så smide Hold nu bare kæft. Jeg skal have din BMW. Du skal ikke røre mig. Kan du så Jeg skal have din BMW. Du får ikke min BMW. Jeg skal have din BMW. Ellers skyder jeg din fætter igen. Ikke mig. Jeg skal have din BMW. Walla, hvorfor der? Jeg skal have din BMW. Du skal min fætter. Min fætter, han bløder. Jeg skal have din BMW. Skriv. Jeg skal have din BMW. Walla, du får ikke. Jeg skal have din BMW. Du får ikke min BMW. Jeg skal have din BMW. Du får alt. Jeg skal have din Walla, du BMW. får min BMW. Walla. Ja! Ja! Endelig! Far! Ja! Ud med dig! Ja! Nej, der er næsten ikke noget benzin på! Nej!